Sådan der. Godt. Jeg har fået min Oculus Rift. Jeg har prøvet den et par gange. Jeg skal til at spille Dreadhalls. Folk siger, at det er det mest ulækre og uhyggelige spil, der er til Riften. Jeg har lige prøvet at gå ned en gang. Jeg havde meget problem med, at jeg blev køresyg. Men jeg synes ligesom, jeg har fået styr på det, så jeg ikke bliver køresyg mere. Også jeg har vendt mig til det. Så nu vil jeg prøve det. Den ene gang, jeg har spillet det, det var uden lyd. Og jeg spillede det i 5 minutter, og jeg var ved at skide i bukserne. Altså, jeg er ikke god til sådan noget her. Jeg er virkelig ikke god til det. Men nu giver jeg den forsøget. Jeg ved ikke, om jeg kommer igennem spillet nu. Men jeg har store planer om at lave en horror-aften, hvor at jeg går meget mere til den, og jeg har købt en god flaske rom, og skal se en horrorfilm, hvilket jeg aldrig har gjort alene før. Det ikke lykkedes mig, fordi jeg er så stor en kylling. Men det er irrelevant nu. Jeg skal prøve det her. Så nu tager vi Riften på. Jeg har fået gjort det ordentligt her. Sådan der. Yes. Jeg skal have headsetet her. Det skal vende sådan der, tror jeg. Godt. Så kan jeg lige forklare lidt imens. Og så har jeg lige noget i øjet. Sådan der. I kan garanteret se en hel masse blåt her. Men hvor hyggeligt. Den er følsom. I kan garanteret se en masse blåt lys her. Det kan man ikke se rigtigt. Det er fordi kameraet, som jeg lige har fået, det går ned i det infrarøde spektrum. Og de her, det er infrarøde. Det er simpelthen for, at den kan... Det får jeg se ind i spillet, fordi at jeg kan læne mig frem og tilbage. Godt. Så er vi i gang med Dreadhalls. Spillet går basically ud på, jeg har et kort her. Jeg peger, I kan ikke se det, men I kan se det alligevel. Jeg har et kort her, jeg kan kigge på. Og jeg skal komme igennem den her kælder her. Og ja. Jeg synes allerede, det er klamt. Fy for satan. Jeg ved, det I ser, det er ikke så pæn grafik. Men jeg kan forsikre jer, at det jeg ser... jeg kan læne mig. Det er det, jeg mener. Det er det, derfor der er infrarød her på. Det er fordi, jeg kan læne mig til side til side. Jeg forsvinder garanteret ud af kameraet, når jeg gør det her. Nå, det er irrelevant. Hvor er det ulækkert. Hvorfor kan jeg ikke se længere? Jeg vil kunne se længere. Nej, no. Ja. Kan vide. Nej. Den her ligner ikke. Men jeg har aldrig været så langt. Crap. Jeg har aldrig været så langt her før. Fuck, hvor er det klamt. Nej. Hvad er det? Der stod nogen. Jeg går ned mod lyset. Crap. Nej. Føj. Nej, nope. Crap. Crap. Fuck. Crap. No. Stille nu. Crap. Jeg dør nu. Crap. Fy for satan.
Fuck, hvor har jeg dårligt med at stille mig over i hjørnet og kigge væk som en fucking kujon. Nej. Nå. Der bliver mere af det her senere. Det her, det var en testoptagelse. Ja, tak for denne gang. Jeg ved ikke, hvordan jeg nogensinde skal komme igennem det spil her. Men det var det. Nu, ja, det bliver næste gang. Men det var fandme awesome at prøve. Næste gang, der tager mit pulsur på. Fordi jeg kunne mærke, jeg begyndte at svede. Min puls, den steg, og mine hænder, de er faktisk lidt rystende. Det er ulækkert det her, det er virkelig klamt. Altså, det er virkelig klamt. Nå, jeg må hellere komme ud af det. Adios.